Hej, mit navn det er Anne-Rikke Kelet. Jeg er sanglærer og sangunderviser generelt. Jeg har lyst til at dele noget med jer, som jeg snakkede med en rigtig, rigtig sød dame om i lørdags. Den her dame havde kol. Og det er en lungelidelse, der gør, at lungerne, ligesom lungevævet, stivner, tror jeg nu, er jeg ikke læge, men der er sikkert en mere fin og lægelig term for det. Men lungekapaciteten bliver simpelthen mindre. De bliver mindre smidige i lungerne. Og det gør, at mennesker med kol, de har rigtig, rigtig svært ved at gøre ting, som for eksempel at gå på trapper eller løbe. Ting, som kræver lidt ekstra ilt. Og det vi snakkede om, det var, at hun havde hørt, og hun havde faktisk også selv erfaret, at når hun sang, så blev det pludselig nemmere. Hun havde faktisk prøvet forleden dag, at hun skulle ud at løbe, og af en eller anden årsag, så sang hun så samtidig, og hun oplevede faktisk, at hun havde luft til at løbe længere. Og så kom vi sådan til at snakke om, hvad Søren kunne årsagen måtte være. Og det, som jeg tænker på, det er, at når man sangtræner, så opøver man jo, hvad kan man sige, sine lunger. Man får ikke større lungekapacitet, som eller det ved jeg faktisk ikke, om man gør, men det tror jeg ikke, men det er der en masse undersøgelser, der siger, at man ikke gør. Men det, som man får, det er, at man bliver mere disciplineret. Man lærer simpelthen at økonomisere med sin luft, så folk, der ikke er trænet i forhold til støtte og luft, de kommer måske hurtigt til at slippe op for luft. Man har måske sådan en portion luft her, når man så taler eller synger, så bliver den jo mindre. Når man støtter, så betyder det, at den her portion luft, den bliver mindre langsommere. Og hvis man så har kol, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at man kan forstå, fordi så har man jo endnu mindre luft. Og så er det rigtig vigtigt, at man kan finde ud af at økonomisere endnu mere med det lidt, man nu har. Så et råd fra mig til dig, der måske er kol, det er, find en sanglærer. Også selvom du ikke synes, du kan synge, og også selvom du tænker, jeg skal jo ikke være sanger eller noget. Men der er nogle rigtig, rigtig gode sidegevinster ved det at synge. Udover at du selvfølgelig bliver glad, at du får boostet nogle endorfiner, så kan du altså også faktisk gøre dit liv lidt nemmere. Jeg tænker egentlig også, at en blid start kunne være at finde et kor, fordi det er simpelthen noget af det bedste, man kan gøre for sig selv, hvis man bare en lille bit smule bryder sig om at synge. Så find et kor, find en sanglærer. Du er velkommen her, men det er ikke det, der er formålet med den her video. Jeg synes bare, at det var en rigtig vigtig information at få ud til dem, der nu kunne have brug for den. Så held og lykke med det, og have det rigtig godt. Hej hej.